Standardbass variationer. Vi er nået til 3'eren her, afsnit 3. Og det er fordi jeg lige mangler 3 ting man kan gøre som afveksling, som variation til standardbassen. Akkordbrydninger som afveksling. Så man kan altså bruge akkordens toner her, C, E og G. Vi ligger på C, så kan man lave sådan en akkordbrydning E, G her på 4-slaget, hvor det er oplagt, altså så man kommer frem til, så får vi en trinvis bevægelse fra G til A her, men vi har sådan en akkordbrydning, der hedder C, E, G. C, E, G, det er bare lagt om, så vi tager E, den nede her, bevæger sig op på G, og så frem til A på den måde. Her kan vi se, hvordan man så kan komme fra A-mol til F ved at sige akkordens toner. A, C, E, A, C, E, og så kommer vi trinvis frem til F. Så der, hvor det giver sådan en god melodisk bevægelse frem mod næste akkord, der kan man bruge akkordbrydninger. Her har vi F. F-durs toner er F, A og C. Så har vi det ikke i samme rækkefølge som før, men F, C, A, det må man også gerne, det er stadigvæk en akkordbrydning, vi bruger for at komme trinvist frem til næste akkord. Så rækkefølgen er altså ikke så vigtig. G, H, D er G-durs toner. Her tager vi G op på kvinten, og så tertsen til sidst, så det er sådan en tredje rækkefølge. Akkordbrydninger på forskellige vis kan bruges. Og det lyder sådan her, når man gør det. Yes. Så kan man også bruge kromatisk gennemgang fra grundtone, terts eller kvint. Det skal man ikke gøre for tit, for så bliver man rigtig træt af at høre på det. Kromatisk, det vil sige halvtonetrin frem til næste akkord. C til A-mol. Den falder en ters. Det var den, hvor vi kunne gå via kvinten. Så kvinten i C, det er jo G. Der, den ligger også dernede. Og så kan man gå kromatisk G gis til A. Nu skal vi til D-mol. Det er en kvart op. Det var der, hvor vi også havde mulighed for at gå via kvinten. Kvinten i A-mol er E. Så kan man gå trinvis ned til S, for så at komme kromatisk til D-mol. Man kan også gøre det via tertsen. Tertsen i D hedder F. Den ligger også dernede. Så kan vi hoppe ned på den og gå kromatisk via fis til G. G op på kvinten i G, den ligger der. Sådan, og så kromatisk ned til tonen C. Det er også en mulighed, som sagt. Don't overdo it. Vi fjerner dem, så kan vi høre, hvordan det lyder. Ja. Den sidste mulighed, som er rigtig god at kunne, det er at oktavomlægge. Altså at man hopper en oktav ned for så at bevæge sig videre til næste akkord. Det kan man godt få brug for, hvis det bliver for højt, eller hvis man gerne vil. Altså hvis det enten bliver for højt eller for lavt, så kan man oktavomlægge. Som i det her tilfælde, vi ligger på A, vi vil gerne til C, så i stedet for at gå trinvist op til C, det er jo det absolut højeste, man må. Det vil, at man hellere vil ned på den dybe C, og så kan man jo, for ligesom at blødgøre den store bevægelse, der er ned fra A til C, så kan man hoppe en oktav ned, så bevæge sig trinvist op, så giver det sådan en god melodi. Og vi vil gerne have gode melodier i bassen også. Her går vi fra C, vi skal fra C til F, der kan man gå via tertsen jo til F, den ligger jo der. Men det er godt, at man gerne vil ned og have det dybe F, så kan man jo lave C, E, og så lave en oktavomlægning på tertsen her, så tage det dybe E, for at så komme trinvist op til F.
der. Oktavomlægning. F, vi vil gerne gå trinvis til D-mol. Men D er for dybt, så dybt kan bassen ikke spille. Så vi skal have det D, men vi vil stadigvæk gerne have den trinvise nedadgående bevægelse. Så må vi jo oktavomlægge det F her, en oktav op med den, og så kan vi lave den trinvise nedgang. Det er en god ting at bruge. Den hører vi lige. Jeps, det var de variationsmuligheder, der er. Der er flere muligheder til hver akkord. Skift, I skal vælge, hvad der lyder bedst, hvad der passer bedst til melodien. Slut.